Vendőrig. Nem vagyok. Fene jön. Tehó. Oh my god. Fuck, jetzt mal fullständig, man. Wow, da mangeln vier, man. Vier. That's scared of six to blow up. Piece of mark break, but scared of it. They go heal the mark, you know. Fuck, jeg er næsten død nu. Men jeg har satme fået mange kills på C33-6, altså. Jeg tror, det er ret træt af mig.